Velkommen til Bjergsnæs Efterskoles fysiktime. Vi skal hygge os. Vi skal finde ud af, hvad der sker med det her pendul. Vi har undret os en del i løbet af de sidste par dage, og nu skal vi undre os lidt mere. Hvad vil der ske, når vi accelererer lige om lidt? Pendulet. Vil det gå den ene eller den anden vej? Good luck. Vi håber, det går. Vi ses. Er I klar? Har I undret jer? Nu ser vi, hvad der sker. Måske forudsigeligt. Måske I ved det. Ligesom man bliver trykket tilbage i sædet. Hvor vi kører modsat vej. Vi prøver lige en gang mere. Læg godt mærke til, hvad der sker. Det gik nok, som jeg havde forventet. Vi prøver noget andet. Vi har nu installeret en ballon i stedet for. Klipper loddet ned. Og nu er det spændende at se, hvordan en ballon den opfører sig ind i en bil. Inde i ballonen, der har vi jo en anden form for luft. Vi har helium. Den er lidt lettere end vores atmosfærisk så derfor stiger den op i stedet for. Nu må vi se, hvad der sker, om den bevæger sig anderledes end vores pendul, vi havde før. Sæt lige sammen med makkeren. Tænk lige, hvad sker der? Er I klar? Så ser vi, hvad der sker. Hvad skete der lige der? Ballonen opførte sig fuldstændig anderledes end det, jeg havde forventet. Lad os lige prøve det at se det igen. Anders han vil lige i bakke, og så ser vi om det samme sker med ballonen som før. Underligt. Ballonen den går altså i samme retning som bilen kører. Stik modsat end hvad loddet gør. Vi tager det med en langsom acceleration, og vi kan se når Anders han accelererer, så vil ballonen komme frem i bilen. Og lige snart han bremser, så vil ballonen gå tilbage i bilen. Vi kigger. Tydeligt at se. Hvorfor sker det? Det skal I nu lige sætte jer sammen. Undrer jer lidt over. Kan I komme med en forklaring? En fysisk, en hverdagsforklaring. Hvorfor opfører ballonen med helium sig anderledes end den anden?
I har nu set ballonen gå den forkerte vej i forhold til, hvad vi måske forventede, eller i forhold til pendulet. Nu prøver vi at sætte både ballonen og pendulet op, og så prøve at se, hvad der sker. Nu tjekker vi. Se om der er forskel på de to. Rimelig tydeligt. Her har vi en flaske. Den er fyldt med vand, og vi har en luftboble. Vandet skal simulere de der tunge luftmolekyler, vi har, og luftboblen skal simulere vores ballon. Og vi prøver at lave forsøget på samme måde, og så prøver vi at lægge mærke til, hvad der sker med flasken. Det er altså ganske tydeligt at se, at når Anders accelererer, så bevæger luftboblen sig. Og hvad betyder det sådan rent generelt? Det er jo fordi, når luften den nu her, når vi kører, så får vi presset alt vores luftmolekyler. Så får vi altså presset ned bag i alle de tunge luftmolekyler. Jamen så må det jo skubbe lidt til vores ballon, så den bevæger sig lidt fremad. Den har sådan en helt anden tyngde at bevæge sig i.